Johnny Gade, bedre kendt under rap-aliaset Johnny G, havde det hele. Han var respekteret rapper og radiovært og havde en kæmpe fanbase. Johnny havde det hele, men på et enkelt splitsekund mistede han alt. Desværre så knækkede succesen for Johnny G, og en tragisk hændelse overgik ham. Vi har været ude og snakke med nogle af hans tidligere venner og bekendte for ligesom at få deres reaktion på, hvordan de så den her hændelse. Jeg har aldrig syntes specielt godt om ham, men det er som om, at efter hændelsen, så han er nok den mest uintelligente, uengagerede. Altså, jeg har mistet al respekt for ham. Jeg kan simpelthen ikke fordrage ham. Men han har været træls igennem en længere periode, og så blev jeg sgu træt af ham. Men hvad var det egentlig, der skete den dag? Det hele startede med et hjemmevideoklip, som endte med at gå viral på de sociale medier, og som virkelig viste hændelsen i sin fulde, fatale længde. Står her i Aalborg foran Nordkraftbygninger med musikhuset bagved os, og vi hygger rigtigt. Hvad fanden? Sgu da Johnny G! Johnny G! Johnny! Sorry. Jamen, jeg snublede jo. Det har været et helvede lige siden. Den virale film viste, hvad der virkelig skete. Men i tilfælde af, at det gik lidt for hurtigt, så har vi valgt at lave en rekonstruktion. Aviserne samlede hurtigt sagen op. Der beskrev spalte efter spalte om Johnny G's offentlige klodsethed. Raseriet flød, og det blev kun værre, da debatten blussede op i tv. Det er menneskekrænkende, og politikerne må simpelthen tage sig sammen nu. Det skal forbydes. Du vil slet ikke svare. Nogen havde svært ved at finde ord, og andre blev decideret vrede. Spørg. Spørg for satan. Dumme svin. Jeg lavede jo en Twitter-profil, hvor jeg undskyldte til folk. Hvor de kendte faktisk tweetede tilbage til mig. Why don't you shut the up? Og da jeg så ville række ud og spørge, om ikke vi bare kunne mødes og snakke om det, så blev det kun værre. I would rather chop my arm off and myself with my detached limb. Jeg skal lige have 10 minutter. Der var dog nogle få støttegrupper, som ville hjælpe Johnny i hans sag. Men hvad synes offentligheden om disse nye støttegrupper? Da jeg fik at vide, det her er helt dårligt. Og så synes jeg helt dårligt. Nej! Are they serious? Kort sagt, så blev disse støttegrupper udsat for meget, meget hård kritik. Det irriterer mig bare. So all in all, this was a pretty shameful day. Der var ikke nogen tvivl om, at disse personer, de meget hurtigt lugtede blod. Det endte simpelthen i en regulær heksejagt. Fat det, jeg vil ødelægge dem. Forstår du ikke det? Det var faktisk kun Johnnys familie, der til sidst støttede ham. Jeg vil ikke have noget med Johnny at gøre. Der var kun én måde, alt det her det kunne slutte på. I sidste ende var Johnny G nødt til at gå under jorden. Uden spor er Johnny som forsvundet fra jordens overflade. Uden kontakt til andre, og måske uden håb for at komme tilbage på rette fod igen. Hvor Johnny er i dag, det er der ingen, der ved. Måske er han stadigvæk derude. Ventende, alene, rappende. Der er ingen, der ved det, desværre. Martin Larsen, Hjørring, Breaking News.